Jeg arbejder med virksomhedsoverdragelse, jeg arbejder med generationsskifter, og så arbejder jeg med havneret, og der har vi et godt udgangspunkt her i Esbjerg, en af de største havne i Danmark, og så en række af de andre havne. Jeg kommer fra Thy, og efter studiet i Aarhus, så vidste jeg, at jeg ville gerne tilbage vestpå, og så kiggede jeg efter et større kontor der, og der var Kirk Larsen et oplagt valg. Jeg synes, de er rigtig gode. Man er selv med til at vælge sin karrierevej. Man får stor frihed under ansvar, god klientkontakt, god sagskontakt, og så har man mulighed for at specialisere sig i de retninger, man vil. Og alt sammen foregår det meget unikt, synes jeg, i meget uformelle rammer. Vi har ikke noget hierarki. Hej, Frans. Hej, Emil. Ja, så er klar til afdelingsstue næste uge. Ja, det bliver hyggeligt. Så vi har en flad struktur, hvor alle hjælper hinanden, og hvor vi har sådan en Kirk Larsen spirit, som gennemsyrer hele huset.